Så er vi endelig kommet ud til godsbanen, og som I kan se, så har vi allerede sat op, så vi glæder os virkelig meget. Nu skal vi se at sætte lys, og ja, det kommer resten af dagen til at gå med. Så vi kan få en rigtig, rigtig fed fødselsdagsfest, og vi håber, I kommer med, så vi kan fejre den sammen alle sammen. Så kom til vores fest. Kom og se det.